deres mening, at når alt for mange mænd stiger i en klubsk forening mod den samme kvindes lænd, svinder lændens bronzelune toner fra den matte hud som et bladguld derved brune vinger spidsers hede famlen efter skønhed, efter varme klæber fast og smuldrer hud. Kvinden spæres inde, så at drømme kun kan nå al en snørket vej til hende, som de mange aldrig så. Vil den eneste, der vågen følger hendes mindste sinde, øjne som en blomst i tågen, hendes skønhed derfor ædles, ved at ingen af de mange nogensinde spejdet inde.